Spændingsrækken er en oplistning af metallerne efter, hvor reaktive de er. Jo længere til venstre de står på spændingsrækken, jo mere villige er de til at gå fra fast form til ionform og dermed blive oxideret. I dette forsøg skal metallernes reaktioner med hinanden undersøges, og dermed deres placering i forhold til hinanden på spændingsrækken. I forsøget bruges de faste metaller magnesium, zink og kobber, mens der som metalioner bruges magnesium, zink, kobber og sølv. Alle disse er opløst i vand som nitratforbindelser. Dette gøres, da nitratforbindelserne er letopløselige, og nitrat ikke reagerer med metallerne. Der bruges også en syre, her saltsyre, i forsøget, da dihydrogen også står på spændingsrækken for at angive, hvilke metaller, der kan opløses i syre. Forsøget startes med, at alle metaller placeres i en brøndplade. Her laves en række for hvert metal. Bemærk tomrummene, som skyldes, at det ikke giver mening at teste et metals reaktion med sig selv, eksempelvis magnesiumioners reaktion med fast magnesium. Når metallerne er lagt i brøndpladen, fyldes hver brønd med en opløsning af metalioner. En type af opløsning til hver kolonne. Og man kan efter lidt tid så begynde at kigge på, om der er sket reaktion eller ej i hver enkelt brønd. Ved tilsætningen af metalioner ses en reaktion ved, om der er dannet fast pulver uden på det faste metal. Dette pulver vil være metalionerne, der er gået fra opløsningen og blevet reduceret til fast metal. Man skal være opmærksom på, at pulveret ikke skinner, som metallet normalt gør, da den skinnende effekt kræver, at man har en blank overflade, som pulverne ikke har. For saltsyren vil en reaktion kunne ses ved, at metallerne går i opløsning og ved, at der dannes bobler af dihydrogengas. Og for at kunne se reaktionerne bedre, zoomer jeg her ind på dem en for en, og man kan ud fra den information så placere grundstofferne i forhold til hinanden på spændingsrækken. Hvis man vil se teorien bag dette forsøg, kan man se disse videoer, og der er derudover flere videoer på kanalen og på hjemmesiden.